Hej og velkommen til denne her video. I dag vil vi tage til Harald Nyborg og hente en cykelhjelm til Amanda. Og derefter vil vi tage ud og cykle med pigerne. Isabella hun skal køre på normal cykel, og Amanda hun skal køre på løbecykel. Så det er egentlig det, der skal ske i denne her video. Hvis du ikke allerede gør det i forvejen, må du meget gerne gå ned og trykke på abonner-knappen. Det er fuldstændig gratis og helt uforpligtende at gøre det, og det gør mig rigtig glad. Vi er egentlig bare lige ved at gøre os klar til at tage afsted mod Harald Nyborg. Og jeg tænker egentlig bare, at vi vil til at køre afsted. Hjælper du lige Amanda med at få sko på? Ja. Ej, hvor er du god. Ja. Amanda kan ikke stikke den der anden fus på. Nå, okay. Er det lidt svært? Nej. Amanda, kan du hjælpe? Du skal putte din fod ned i skoen. Vi er nu ved Harald Nyborg, og nu vil vi egentlig bare gå ind og se, om de har en cykelhjelm til Amanda. Så. Skal vi se, om de har en cykelhjelm til dig, Amanda? Ja. Det er i hvert fald cykler herovre. Så må der også være en cykelhjelm her. Tror I ikke, der er en cykelhjelm her et eller andet sted? Jo, her. Så skal vi bare finde en, der passer Amanda. Den der, den er måske. Amanda, hun kan få en med frost. Eller en med Minnie Mouse. En med frost. Skal jeg lige se her størrelsen. Amanda, hvad vil du helst have med prinsessen eller med Minnie? Måske vil hun have den der med stav også. Der er også nogen dernede, ja. Det ja. Er der selvfølgelig. Men hvem er den der? I ser fjollet ud. Skal jeg prøve at se? Hvem er dem jeg der? Tænker en af de der der. Så kigger vi bare lige, om der var noget andet spændende. Ja. Noget til Cody. Noget til Cody? Ja, det er noget, noget til Cody. Nej. Den er faktisk meget fed. Hvad for en? Den der skinnende. Er det ikke den? Ja. Ja. Vi fandt også lige sådan en her. Her er der legetøj. Se, der er de der sæbeboblehandsker, der har vi brugt. Ja. Til en femmer. Det er altså billigt. Men det fungerede ikke så godt. Kommer I med? Så er der alt muligt andet legetøj her. Der er perlehaver. Perler. Og prøv at se den der Bambi der. Ej, den er sød, hva'? Ja. Kunne du godt tænke dig en dukke? En giraf. Zebra. En zebra, ja. En giraf. En giraf. Kommer I med? En giraf, der står. Ja. Man må gerne røre med en giraf. Og shampoo her, alt muligt. Og sæbebobler. Og sæbebobler der. Hvad er det der? Sådan noget. Det er også sæbebobler. Er det T-Rex? En T-Rex. Der er så vi købte sådan to, så. Er det det så med sølvrammen eller med... Nå, det er så der med sølvrammen. Så tager sådan to. Så skal vi male snart, Isabella og Amanda. Ja. Så går vi op til kassen.
De har sådan nogle her til 50 kroner. Der er både skumfiduser og chokoladekiks og alt muligt. Og slikkepind. Ja. Og kiks. Hvad er den der? Det er en anden en. Men der er slikkepind dem begge to. Ja. Jeg tror faktisk, det er det samme, der er i. Jeg tror bare, det er farven. Så fik vi købt en cykelhjelm til Amanda og også lidt andre forskellige ting. Og nu tænker vi egentlig bare at finde et sted, hvor de lige kan cykle. Vi er nu kørt ned til Grenaa Havn, og her tænker vi i hvert fald, at pigerne kan få lov at cykle. Kan du køre? Skal jeg hjælpe dig? Skal du køre lige så stille? Yay! På løbecykel. Og Isabella, hun cykler der. Så kører du, Amanda. Hvad er du sej? Så kører du på løbecykel. Wow. Du kører? Og du har fået en ny cykelhjelm. Med Elsa og Anna. Ja. Cykler selv. Kommer du, Isabella? Hvor er du sej! Flot, Isabella! Flot! Du er så sej! Ja! Og Isabella, hun kører derhen. Kommer du? Må jeg se dig? Ej, hvor er du god. Bella, pas på, der kommer en bil, så kører du ind til siden her. Ja. Yeah. Er du ude at cykle? Wow, hvor er du god. Kører du hurtigt? Hvad er du sej? Dejligt. Det er dejligt at cykle, ja. Bella, drej, drej. Sådan. Thank you.
Nej, det gør du ikke. Du er så sej. Du er blevet god til at cykle. Skal du lige træde lidt mere? Ja, sådan. Og så drejer du. Så kører du hen til far. Så kører hen til far. Ja. Du er god til det, Bella. Og så fart på. Fart på. Hurtigt. Hurtigt. Hvad er det sejt. Så fik Amanda og Isabella lige cyklet hernede ved havnen, og vi vil egentlig bare til at køre hjem igen. Jeg vil egentlig bare afslutte den her video her og sige tusind tak, fordi du har set med i denne her video. Husk at like og abonnere, og ellers ses vi bare i min næste video. Kan du have det godt?